Hej alle sammen, og velkommen til Badass episode 3! Ja. Vi laver skuldkamera på Adrian lige nu. Ja, vi laver skuldkamera på Adrian. Vi kan også lige have en leder. Vi ved ikke, hvad han laver. Og så sigt mig. Hvad fuck laver de, bro? Det er så dumt. Nå, det er ræs. Oh shit, bro. Han døde. Det gjorde det begge. Oj, what? Er du galt at jump, mand? Oh my god. Døde du? Ja, det gjorde han vist. Hvad fuck er det egentlig, Frode laver derovre? Frode, hvad laver du? Bro, der er endnu et sæde, der er frit. Der passer til, og så vælger du babysædet. Hvorfor? Den er bare built different. Lad mig lige se. Altså, jeg vil være 40 kroner på, at jeg kan byde gyngen bedre på den anden gynge derovre. Så jeg aftale. Nu find mig lige, hvad jeg kan give bedre end dig. På den anden gynge. Ej, hvor er du dårlig. Fuck, min sko går op. Imagine. Hvorfor kører han efter? Hvorfor kører han efter Adrian? Hvorfor kører Frode efter Adrian? Kom her. Det er sit. Frode, hvad laver du? Kom her. Nej. Det er det, der sker, når du prøver at køre efter andre. Nå, gynger du Adrian? Er I blevet gode venner efter I kørte efter hinanden? Ja, I blev rigtig gode venner efter I kørte efter hinanden. Se, nu gynger han mig bare. Der er intet voldsomt ved det. Hvem vinder racet? Frode bagest. Adrian forrest. Hurtigt fra start. Okay, Frode bagved. Adrian, han har føring. Han Og hvem vinder mod racet? Det gør Adrian, og Frode tabte.